Vi står her ved Ferie for alle messen i Herning i dag, ja. Og du er den nye country manager for Nordic Golfers. Ja. Hvad tænker du om det nye job, du har fået? Jamen, det synes jeg, der er interessant og spændende. Jeg har altid kigget gennem min erfaring gennem mange år i branchen på Nordic Golfers og fulgt dem lidt på sidelinjen, og nu kan få lov til at være med og være en del af det, og deres alsidige koncepter, og hvad de har udbygget gennem årene, det synes jeg, der er meget interessant og sjovt at kan være en del af. Men nu sidder som golfspiller eller golfklub. Hvad kan man så forvente, når du kommer rundt og præsenterer samarbejdet med Nordic Golfers? Jamen, vi kan jo forvente hele den her, hvad skal man sige, palet af gode destinationer, gode resorts, vi har. Og også en stor variation af priser, så vi kan gå ind og ramme det budget, som der lige tilpasser den enkelte tur, eller den golfklub, eller herreklubben, dameklubben, eller hvor man nu gør. Så vi har en bred vifte her ved Nordic Golfers, som vi kan tilbyde.